Hallo og velkommen til Gaming Ammunition. Og hvad er det, vi laver i dag, Rasmus? Ja, vi manglede noget video til FIFA, så derfor beslutter vi os for, at vi vil kigge på de store kommende kampe, der kommer, og så vil vi spille mod hinanden med de hold i FIFA. Og på søndag, hvor det vist yes, på søndag, der skal Manchester City spille mod Arsenal på Emirates Stadium. Ja, det er jo en stor kamp. Ja, to tophold. Ja, men jeg har aldrig været fan af nogen af holdene, faktisk, men der er jeg egentlig heller ikke. Jeg kan ikke lide Arsenal, fordi at jeg er Tottenham-fan. Og jeg er Liverpool-fan. Så men alligevel, så synes vi lige, vi skulle prøve at tage en kamp med Arsenal og Manchester City. Yes, jeg er Manchester City, ude af bandeholdet. Og jeg er Arsenal, hjemmeholdet. Hvis folk undrer sig over, om hvorfor at jeg ikke har taget Aguero med, så er det fordi, at han skulle være skadet til kampen, så det skulle være lidt realistisk. Ja. Men her starter kampen. Jeg lægger ud. Eller City lægger ud. Og det er jo... Hvad holdene ligger på? På hvilken plads? Manchester City har anden pladsen med 5 point op til Manchester United, så derfor vil jeg nok sige, at mesterskabet er tabt for dem. Også fordi de ikke har klaret sig så godt på det sidste. Ja. Og Arsenal ligger på en del tredje plads sammen med Tottenham. Nå. Jamen det er jo fint så. Ja. Og jeg vil sige, at jeg håber på Arsenal til at være den der, for Tottenham skulle imod Swansea, var det vist på hjemmebane, så derfor er jeg ret sikker på, at Tottenham kan få i hvert fald 3 point ved den kamp, og kan få en komfort Arsenal igen på tredjepladsen. Men som I kan se, så spiller vi på meget højt niveau. Ej, vi har begge to spillet en del inden for FIFA, så... Men vi er ikke fuldstændig professionelle. Nej, det er vi godt. Så derfor skal I ikke begynde at hate os for at være dårlige. Men specielt jeg, fordi at Steffen han har nogle andre controls på på hans FIFA, end jeg er vant til. Ja, så derfor fandt jeg meget store, mange store chancer, fordi jeg kom til at trykke på forkerte knapper. Jeg laver skud på firkant og høje afleveringer på cirkel. Og det plejer at være omvendt. Eller bolle! Ad. Ad. Nå. Men her i starten, der går det meget frem og tilbage. Det sagde hun også i går. Ja. Men ja, som sagt, så er jeg Aguero med, fordi han skulle være skadet, da han skulle have taget en tur på sin lille søns cykel eller sådan noget. Så det var en meget dum skade, siger folk. Se, der tog jeg fejl af skuddet. Og kom til at trykke på en forkert knap. Altså var det en rigtig god mulighed. Men vi siger ikke resultatet nu her, fordi det skal være lidt spændende. Så hvis I ikke gider høre på os, så bare vi ser resultatet, så må I spole frem. Ja. Eller nej, lad være med at spole frem. Se det hele. Det er meget spændende. Vi befaler jer. Ja. Men ja, jeg har Desko og Balotelli i front. Selvom Desko ikke har klaret det så godt her på det sidste. Han klarede sig for det meste godt i starten af Premier League. Ja, og jeg bruger bare Walcott van Persie. Selvfølgelig. Hvorfor? Ja, van Persie, det er der ikke nogen tvivl om, hvorfor. Nej. En rigtig udspiller. Og der er målspark, og... Gael Clichy har den. Også gammel Arsenal-spiller fra planet. Men ja, som I kan se, meget frem og tilbage. City har købt mange af Arsenals spillere, siden de fik alle deres penge. Oh, goal, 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 goal! Så scorer Arsenal. Van Persie. Et flot mål, eller et simpelt mål. Dang. Et meget typisk angribermål. Så ja, nu må jeg bare presse på. Lave smarte finter. Det kan jo være, det hjælper. Ja, det kan jo godt være. Men
som jeg sagde, City har mange af Arsenals gamle spillere. De starter jo ud med at købe Adebayor, som de så ikke har mere. Han er udlejet til Tottenham. Og så var der Nasri, som var meget kontroversiel. Et skifte. Og så var der også Gael Kishé. Kan jeg ikke lige huske, om der var flere? Og Arsenal har ikke lige fremkøbt nogen af City-spillere. Jeg tror. Ah, City-spillere, de er rimelig dyre. Ja. Yeah. Men der var snak om, at Arsenal det ville kigge på Desco, fordi han blev ikke brugt. Og det var meget... men han blev ikke brugt lige så meget, som han burde. Ja, det er i hvert fald en skam, at sådan en stor stjerne ikke skal bruges. Yeah. Men ja, på midtbanen, der havde jeg jo så de to Touré-brødre, Kolo Touré og Yaya Touré. Kolo Touré, han er jo også tidligere Arsenal-spiller, så... Hvordan kunne jeg dog glemme det? Men han fik jo blandt andet lang tids karantæne på grund af nogle sager med nogle stoffer og så videre. Men han er blevet valgt meget igen på sidste på grund af nogle mange skader i forsvaret. Og her har jeg så valgt ham til midtbanen. Jeg bruger bare standard Arsenal førsteholds opstilling. Ikke noget specielt der. Og på mine kanter, der havde jeg jo så valgt... Adam Johnson. Jeg kan meget godt lide Adam Johnson. En meget undervurderet spiller, synes jeg. Utrolig god og driblestærk. Men alligevel. City har det lidt med at ødelægge gode spillere, mener jeg. Jamen det er jo lidt... Altså City, det er jo, Manchester City, det er jo lidt ligesom Real Madrid. Nogle gange så er det topklasse fodbold, og andre gange så er det bare lort. Også selvom de har brugt flere milliarder på spillerne. Ja. Så det er ligesom op, alle de der top fodboldspillere, de bare ikke kan finde ud af at spille sammen. Ja, så går vi jo ind til halvleg ved stillingen 1-0. 1-0 til Arsenal. Efter 27 minutter, Van Persie. Lad os se, om jeg ikke kan komme tilbage med mit City-hold. Kan du det? Kan du det? Det er jo lige se. Det. Men som sagt, med, ja, vi har jo så to afslutninger hver. Og en afslutning på mål. Også svær. Men som jeg også sagde med Manchester City, mange hader dem for at bruge så mange penge, men altså sådan vil jeg mene, at fodbold er i dag, med at mange spiller kun for pengene. Ja, det er jo ikke sådan mange år tilbage. Og hvor man i gamle dage hellere ville spille, fordi de gerne ville spille fodbold. Det er ligesom den der, hvor var det? Det var en eller anden tegneserie, vi så. Eller Mimmi, et eller andet, hvor det var, at ham der fra Manchester City, han var fuldstændig ligeglad med, om de vandt pokaler. Ja, det han, var han spillede bare for pengene. Det var Nasri. Ja. Der var mange, der mener, at han jo tog afsted for pengene af, fordi han tjente jo mange penge i den klub, da han skiftede. Men han blev jo ikke forbrugt. Han er bænkevarmer lige her til at starte med, selvom han har gjort det faktisk meget godt, når han har spillet. Det var en stor chance, du havde der. Det eller, var det. Ja. Nå, du tager hele tiden bolden fra mig, men jeg synes alligevel, det er mig, der har de bedste chancer. Nå ja, på min anden kant, der har jeg David Silva. Selvfølgelig nok en af deres største profiler på City-holdet. Og hvor kom han fra? En eller anden spansk klub? Ja, det var Valencia, han kom fra samme klub som David Villa. Nej, der kunne ikke ske noget der. Eller hvad? Jeg har lidt problemer med at snuppe bolden igen, som I kan se. Ja. Altså, med den her kamp, der havde jeg ikke spillet FIFA i sådan cirka et halvt eller et helt år. Fordi at jeg skulle travle med så meget andet. Og jeg har ikke engang FIFA 12 endnu. Og klokken er 19 lige nu, fortalte min Mac Mini. Så det var bare lige lidt information der. Ja, det var meget nyttigt at få brug for. Se om jeg kan score på frispark. Det plejer at være okay god til. Jeg ser om Silva kan gøre det. Lige ind i muren. Nej, lige ind i muren, ja. Jeg skal øve mig lidt mere. Der er Javinho. Rustiski.
Men altså, det er Manchester City, der har meget at spille lige nu. Ja. Rosicki. Jarminho igen. Og vi tager... Kolo Touhan tager bolden. Op til Balotelli. Som igen var i medierne i dag, fordi han skulle være involveret i en bilulykke. Hvor han slap uskat fra, men ham han kørte ind i, han måtte en tur på hospitalet. Det er sjovt, når man ser efter gameplay her, så kan man godt se, jamen altså, det kunne være bedre, hvis man, var man lige har spillet den vej eller den vej. Ja. Oh, indskiftninger og udskiftninger. Som altid er spændende at se på. Ja. Det er hvis nu, at jeg vil gøre ligesom holdene nu og skifte... Jeg gør ligesom City nu og skifte Tevez ind. Giv ham en chance, som han jo har fået en ny chance, efter han lavede lort i den. Bennejoen og Walcott bliver skiftet rundt. Og jeg skifter tidligere Arsenal-spiller Nasri ind for Glenn Adam Johnson. Se om han kan gøre noget ondt ved sin gamle klub. Og se, Steffen han havde lige trykket på udskiftet, lige da jeg var i gang i et godt angreb. Og så da vi kom ud igen, så klemte jeg det. Ja, endnu selvfølgelig. En god... ja, selvfølgelig. Det skal du jo sige. Endnu en god chance, jeg kunne have fået. Ja, lidt ringe skud der, men... Men ja. Er det okay forsøg? 72 minutter gået og stadig 1-0. Det er i hvert fald ikke en kedelig kamp. måske er det for nogle af dem, som der mener, at, at vi er dårlige til at spille, og det er kedeligt at se på. Ja. Jeg synes nu, det ser fint. En rigtig, rigtig god aflevering der. Og så et dårligt indlæg. Men ja, plottet med det her var jo, at det ikke er de store kampe. Store kommende kampe, så kommer, så regner man nok med at spille den kamp, som kommer, og uploade den der dagen før kampen skal spilles. Så vi har nok tænkt os store kampe fra Spanien, Italien, Champions League, og måske også nogle gange Danmark. Ja. Eller så, så kunne det også være sådan noget Champions League eller UEFA. Eller hvad det hedder. Ja, Europa League. Ja. Ser der sker noget nu? Nej, og forbi nu. Så kommer udskiftningerne. Og Charvin skal ind. Spændende. Oh, det var jo. Og Charvin han spiller ikke Arsenal lige nu, fordi han er blevet udlejet til sin gamle klub, Zenit Sankt Petersborg. Som er i Rusland. Ja, så det var lidt urealistisk det her. Medmindre han pludselig er kommet tilbage. Det er i morgen, det ved vi jo ikke. Så har vi Nasri her mod sin gamle klub, ser om han kan gøre noget. Han afleverer videre til Balotelli. Balotelli afleverer til Tevez, som laver lort i den igen. Det er det Tevez, han er kendt for. Yeah. Slagsmål og lave lort i den. Eller ikke slagsmål, bare belaget. Ja, det var også sammen med Balotelli. Ja. Men ja, Tevez han var blevet forbudt at spille og blev meget upopulær blandt Mancini, Manchester City's træner, fordi at han nægtede at gå ind og spille en kamp mod Bayern München i Champions League. Da de var langt hen i kampen og var bagud, så nægtede han at gå ind og spille, og derfra så blev han meget upopulær. Men han har så igen fået chancen, efter han blandt andet var rygtet til klubber som Milan og Inter Milan og så videre. Og Real Madrid skulle også mene. Sker der noget? Sker der noget? Nej. Joe Harton. Som så skyder nok til Balotelli. Men Joe Harton han er en stabil målmand. Det er han. Engelsk landsholdsmålmand. Det havde jeg også undret mig over for et par år siden, hvorfor de ikke havde en bedre landsholdsmålmand fra en større klub af, fordi de bare havde dem i de der middel- eller bundeklubber i England. Jamen jeg vil så sige, at, at han er bedre på... Manchester City en landshold. Ja, det er rigtigt. Og ja, kampen er slut. Arsenal vandt 1-0. Tillykke til Steffen med stejret. Så ja, tak for at I gad at kigge med. Og vi ses i næste video. Farvel os. Ha' det godt. Bitch!